Hej, jomfru. Så blev det marts måned, og jeg er sikker på, at du er rigtig spændt på, hvad for nogle kort jeg har trukket til dig. Inden vi går i gang, så vil jeg starte med at sige, at det her er en generel læsning, og for at få budskaber kun til dig, så vil det kræve en privat læsning. Så skal du sende mig en besked, og så finder vi ud af det. Den her læsning, det er til jomfru, sol, måne og ascendant. Jeg vil altid anbefale dig at se din måne- og ascendant-video, for nogle måneder vil de altså resonere bedre til dig, end de soltegn gør. Når det er sagt, så lad os komme ud i det, fordi der er mange kort, vi skal gennemgå. Det første, jeg lægger mærke til omkring dig, det er det her med balance i energier. Når vi har seks stave, så handler det i den grad om ligevægt. Så du begynder altså at føle en indre ro. Du begynder at se tingene mere klart og mærke det herinde, i stedet for at have så travlt med at fare udad til. Dog har jeg altså også lyst til at sige til dig, at det er ligesom om, at tid er vigtig for dig her i marts måned. Så måske du har en deadline. Måske du står og skal til eksamen, og så er det knald eller fald. Måske er du lige ved fordi jeg har den her følelse af, at jeg nærmest løber efter for at nå noget. Og jeg når det kun lige i sidste øjeblik, så jeg har også lyst til at sige, måske du ser et jobannonce, og det er sådan altså den aller sidste dag, hvor du kan søge det her job. Det kan også være på den måde, men tid er i hvert fald i den grad i fokus her i marts måned. Don't be late, be on time. Så du har altså travlt. Der er mange bolde i luften. Og jeg har lyst til at opfordre dig til at tage afsted i god tid, for at du ikke kommer for sent. Tag det, hvis du kan bruge det til noget. Det er meget specifikt. Men jeg ser altså også, at der i den grad er behov for at restituere og hvile. Og når jeg siger det, så er det ikke i form af meditation, det er simpelthen at få noget søvn. Du har brug for at gå tidligt i seng, apropos det her med, at deadlines hele tiden, der er travlt, der er møder, der skal nås, der er børn, der skal hentes, der er fritidsinteresser, børnene skal køres ud til, at du skal selv nå dine ting. Altså, jeg har det virkelig sådan, duk, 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 duk. Prøv lige pust lige ud, og så træk vejret, fordi tingene går virkelig, virkelig stærkt her i marts måned, og du er et godt sted. Men prøv lige at mærke efter, hvad skyldes alt det her løberi? Er det i virkeligheden, fordi du forsøger at løbe fra nogle følelser, som du ikke vil forholde dig til? Noget, der gør en lille smule ondt? Og i så fald, hvad er det så, der gør ondt? Sæt dig lige ned og rent faktisk vær i det. Bare lige et øjeblik. Fordi du rent faktisk måske kunne lære noget af det. Ja, en lille opfordring herfra. Så er der fokus på teamwork. Der er fokus på det her med samarbejde. Om det er i forhold til familien, om det er i forhold til arbejdsrelationer, skole, så er der i hvert fald noget, der er ved at blive bygget op. Noget, der er ved at blive stabiliseret, som virkelig kan blive rigtig smukt, langsigtet. Og som noget, der er ved at bygge på. Altså, og i det her tilfælde, der ser jeg det altså ikke som et teamwork i et forhold. Det kan det godt være, men jeg ser det altså mere som venskabeligt eller kollegialt teamwork. Men det er altså noget, hvor I ligesom får startet det her op, og der er ligesom lidt kanter, der skal slives af i starten, men jeg ser altså, det bliver virkelig, virkelig godt, og det ender med, at når det her projekt er slut, det her, I skal opnå sammen,
at det faktisk gør, at I bliver ved med at holde fast i hinanden, fordi I fandt noget godt sammen. Så ser jeg altså også det her med at opsøge ny viden, det her med at gå på nettet, ringe til kontaktpersoner og indhente informationer og viden. Noget, som berører sig omkring dig og dit liv. Jeg ser også en vis ydmyghed i forhold til dig selv. Altså, du står i et andet lys for dig selv, fordi du har også brug for at starte den her nye begyndelse. Du er lidt skrøbelig stadigvæk, og du vil ikke rigtig mærke efter, hvordan du egentlig har det. Og den her løben efter tid, som jeg talte om før, gør også, at det bliver lidt hektiske drømme. Altså, så for nogle af jer, der fornemmer jeg nærmest, at det her, den her tid, løben for at opnå tingene til de rigtige deadlines, påvirker jeres søvnrytme. Og den bedste måde at få det afklaret, det er simpelthen ved at gå tidligere i seng og få den ro, som du har brug for, om ikke andet mentale ro. Når det så er sagt, så er du altså i den grad i en rigtig god periode. Der er overflået til dig. Universet ønsker i den grad at booste dig. Jeg tror ikke på, at du helt kan mærke det, fordi tingene går så stærkt. Men prøv at se, om du ikke kan nyde det, fordi tingene går lejende let for dig i marts måned. Men det har du også lidt brug for, særligt som du jager tiden hele tiden. Kreativitet er i den grad også i fokus, nye projekter. Det her med at være kreativ kan være mange ting. Altså, det behøver ikke at være at finde malingen frem, men ud og bruge din fantasi og være lidt kreativ med dine tanker eller med dine hænder, fordi det er i den grad med til at give dig noget indre ro. Og så har du fået det andet sakra her, hvis ellers den der Archangel Ariel. Så igen det her med at få healet dit andet sakra er også i fokus. Få gang i kreativiteten, fordi du er virkelig i en blomstrende udvikling. Når det så er sagt, så har jeg også trukket en krystal for, hvordan du kan styrke dig her i marts måned. Og jeg aner ikke, om jeg udtaler det her korrekt, men det er en rhodochrosit. Mm-hmm. Jeg ved ikke, om det er udtalt rigtigt. Vær nænsom mod dig selv. Du har været meget igennem og har brug for tid til at hele og komme dig. Altså, den der tid der, det er virkelig i fokus her i marts måned. Rhodochrosit. Jeg ved ikke, om det er rigtigt udtalt, men nu så du i hvert fald selv kortet. Det var, hvad jeg havde til dig i den her omgang. Må du få en helt igennem fantastisk måned. Tak, fordi du deler, liker og kommenterer mit opslag. Det betyder utrolig meget for mig. Smid en kommentar, hvis du har lyst til det. Og kontakt mig, hvis du ønsker en læsning. Og ellers så ses vi i næste måned til endnu en læsning. Kan du have det godt. Hej hej!